Den her viden, vi har om de 7 stråler, det er fra det her 5-bindsværk, en afhandling om de 7 stråler. Og en af de bøger, det er Esoterisk astrologi, som ligesom løfter den klassiske astrologi mere op i et kosmisk perspektiv og forbinder også de 7 stråler med planeterne og med stjernetegnene. Valkulsbøger, ja. Alice Bailey-bøgerne. Så vi vil prøve at kigge på de 3 første stråler ud fra planeterne og se, hvad det kan bidrage af viden om det. Men først så vil jeg lige prøve at forklare, hvordan jeg har forstået essensen i esoterisk astrologi, i den bog, der hedder Esoterisk astrologi. Den er, at universet er levende, at universet er et levende væsen, som påvirker os, og vi påvirker det tilbage. Og bogen handler sådan set om den udvikling, som den større organisme går igennem, og hvordan det afspejler sig i vores fysiske organisme. For eksempel så er der, ligesom vi har 7 chakraer, vi har fra kronechakraet ned til rodchakra, så er det tilsvarende chakraer i et større væsen, som bliver kaldt for Gud eller guddommen, og et ord, der også bliver brugt, det er det, som man lige kan skimte hernede, det er den, om hvem intet kan siges. Og selvom den hedder det, så prøver man alligevel at sige lidt om det. Men, det er det, vi snakker om hele tiden. Der er for eksempel de her konstellationer, som har med de her centre at gøre. Ikke? Der har vi Karlsvognen, som vi har snakket om, har med vores kronechakra at gøre. Sirius med pandechakraet og så videre dernede. Er det, som er vigtigt at lægge mærke til her i den her sammenhæng, det er for det første vores solsystem, anden stråle solsystem, det har med vores hjertecenter at gøre. Og så også Orion, som har med solarplexus-centeret i den her større væsen at gøre. Og grund til det også er vigtigt, det er fordi, at det her væsen er i gang med et skifte fra solarplexus til hjertet, ligesom, som så bliver afspejlet i det skifte, vi mennesker laver fra solarplexus til hjertet. Og det forklarer bogen så ved hjælp af planeterne og strålerne, og kobler så også strålerne til planeterne. Og man kan sige, ligesom vi mennesker har en bestemt kvalitet, vibration, som vi udsender, som vi har snakket om, så har planeterne en tilsvarende vibration, kvalitet. De formidler en bestemt stråle hver. Og første stråle i astrologisk sammenhæng, der kan man kalde den for liv. Det er planeterne Vulkan og Pluto. Vulkan ligger inderst mod solen, og Pluto ligger yderst. Vulkan, den er inkarneret eterisk, den er ikke inkarneret fysisk, og derfor har den er ikke med på tegningen her, og naturvidenskaben har ikke ligesom opdaget den endnu. Man kan også sige, at nu vil jeg sætte nogle nøgleord på Vulkan og Pluto, for på den måde at give et blik i, hvad første stråle også er. Og udover det, så kan man sige, at Vulkan er hellig, og Pluto er ikke hellig. En hellig planet eller en hellig organisme har sådan en evolutionær tendens. Det vil sige, at den vibration, som den udsender, den har en frigørende virkning fra formen. Og en ikke-hellig organisme har det modsatte, den har en tendens til der er en tendens til identifikation med formen. Den har sådan en involutionær virkning. Hellig kommer af et tysk ord, der betyder lys, så et andet ord for det er lysende eller ikke lysende. Pluto, den har med transformation og nedbrydning. Nedbrydning er det, der står i vejen for sjælens udfoldelse. Den fungerer meget udefra og ind. Man skal huske, Pluto er en ikke-hellig planet, så når vi oplever Plutos virkning i vores liv, så er det tit sådan
noget, der kommer udefra. Noget, der kan være en tilbøjelighed til at føle sig som offer for omstændighederne. Og den er koblet til vores rodcenter. Vulkan, den er så koblet til kronecenteret. Så det vil sige, kronecenter og rodcenter har altså også noget med første stråle at gøre. Vulkan har med sjælens vilje og hensigt at gøre. Og den virker indefra og ud. Og man kan sige, at det er det hellige aspekt af første stråle, den formidler. Og det kan opleves som sådan en ildagtig fornemmelse helt inde i ens celler. Og man kan også mærke det som sådan en urokkelig beslutsomhed. Den der, når vulkan slår ned, ikke, så kan man få en idé, som påvirker en resten af livet. Som, uanset hvad omgivelserne siger og gør, så fortsætter man bare sådan en vedholdenhed. Gandhi og Martin Luther King var gode eksempler på det. Fordi at man kan sige, at altså første stråle, den er i vores solsystem, den er formidlet via Pluto og Vulkan. Og det er sådan, Vulkan er nærmest ikke inkarneret helt. Pluto er en meget lille planet, og den er faktisk lige blevet degraderet til en dværgplanet. Og det kan man sige, det er en afspejling af, at første stråle har trange kår på vores planet, eller i vores solsystem. Den kommer ikke igennem i sin rene form. Og hvis man alligevel skal påkalde første stråle, eller være formidler af første stråle, som DK, han siger det igen og igen og igen i bøgerne, at det er super, super vigtigt i den her tid, at vi påkalder første stråle. Og hvorfor er det det? Jamen det er fordi, at den har en transformerende virkning. Og man kan sige, det billede her, det er sådan en måde at illustrere på, den indre holdning, man skal have, når man har første stråle. Det er som en kugle, der balancerer på toppen af en skål. Og det kræver virkelig en balance og en indre alignment, kan man kalde det, for holdningen. Og hvis man ryger lidt ud af den alignment, så kan man ryge ned i en offertilbøjelighed og sige, at man er offer for omstændighederne, eller ryge over i destruktivitet og grusomhed måske. Første strålen, sådan helt overordnet set, den er vigtig. Den har en transformerende virkning for den proces, for det første, hvor vi skifter fra solar plexus til hjertet, der er første stråle nødvendig enten i os selv eller i omgivelserne. Og tilsvarende er den en nødvendighed for, at det her større væsen, det større liv, kan udvikle sig. Det kommer jeg lidt mere ind på her under anden tredje stråle. Se om der skulle siges mere der. Man kan sige, når den transformation er slået igennem, så påvirker det hjertecentret i den her større organisme, hjertecentret, som så er vores solsystem. Og det vil betyde, at den måde, vi opfatter tingene på, vil ændres. Altså vores bevidsthed vil ændres. Og bevidsthed i astrologisk sammenhæng, det er anden stråle. Det er solen og Jupiter, der formidler anden stråle. Solen er ikke hellig, og Jupiter er hellig. Og når jeg siger, solen er ikke hellig, så er det i astrologisk sammenhæng. Altså når I hører, at vi bruger solen her, så er det the heart of the sun og sol Kristus. Så man kan sige, det er det indre aspekt af solen, det hellige aspekt af solen. Men i astrologisk sammenhæng, der er solen ikke hellig. Og Jupiter, den er så hellig. Så man kan sige, det siger lidt om de planeter, der er inkarneret i vores solsystem. Det kræver en vis hvad kan man sige, udvikling at holde en hellig vibration i et ikke helligt solsystem.
Og der er Jupiter altså en af dem, blev kaldt kongerne, eller gudernes konge og Guds repræsentant i solsystemet. Frank, så vil du sige? Nu siger du, at vores solsystem. Ja. Nu siger du, at vores solsystem, det er hjertecentret i det her store væsen. Mm-hmm. Er der også andre solsystemer, som er en del af hjertecentret i det her store væsen, eller har vi sådan som de eneste den store privilegium? Altså, det her store væsen, måske er der endnu. Det er i hvert fald det store væsen, vi får at vide, som DK fortæller os om via esoterisk astrologi, og der er vores solsystem hjertecentret. Men der kan være andre? Ikke i det der væsen, ikke ifølge esoterisk astrologi. Hold da op. Så ja. Og et par stikord omkring solen og Jupiter, som kan give lidt vinkel på anden stråle. Solen, det er vores bevidste jeg, og det er også bevidsthedens indhold, kan man sige. Og der kan man sige, der ligger der en nøgle i det her med, at solen er ikke hellig. Det betyder, at bevidsthedens indhold har en naturlig tendens til at være involutionært. Altså det betyder, at alt det, vi har i vores bevidsthed, tanker, idéer, stemninger, følelser, som udgangspunkt, der fører det os ned i formen. Og så derfor er det en god ting, at vi har hjælp af nogle andre planeter i solsystemet, som for eksempel Jupiter. Man kan sige, det billede, som I ser her med, det kan illustrere lidt måske manden, der går med den her kæmpe kugle på ryggen, som er en illustration af bevidsthedens indhold. Og hvis man bare følger bevidsthedens indhold, så vil man på et eller andet tidspunkt komme ud over en skræmt og komme ud i noget lidelse. Pigen, der står bagved, hun er sådan ligesom et symbol på Jupiter, som er den, der peger hen imod det, der ligger bagved bevidsthedens indhold. Og der har vi jo alle de her meditationsteknikker fra forskellige traditioner, som siger, slip fokus på bevidsthedens indhold og skift fokus til det, der ligger bagved. Og det er ligesom Jupiter, der formidler af den bevidsthed. Jupiter, der står for ekspansion, humor. Humor, hvad er det? Jamen, det er jo det, der ligger imellem ordene, det der ligesom er ligger imellem linjerne, kan man sige. Jupiter står også for bevidsthedsudvidelse og indvielse. Og Eckhart Tolle, han har et godt begreb, der hedder spaciousness, altså den her, når man ikke er fuldstændig identificeret med sine tanker, men der er sådan en spaciousness omkring dem, det er Jupiters energi, Jupiters bevidsthed. Og det er en god ting lige at være opmærksom på det. Både solen og Jupiter har med vores hjertecenter at gøre. Når man starter på vejen, så er det solen i hjertet. På et tidspunkt, så skifter man over til at bruge Jupiter i hjertet. Altså det er Jupiters energi, der kommer igennem hjertet. Og det her vibrationsskifte, som vi gennemgår på vejen, fra solen i hjertet til Jupiter i hjertet, det kan man sige, at når man har solen, så er man fokuseret med bevidsthedens indhold. Så er der en kæmpe strøm af alle mulige, altså fra kulturen og fra hele det system, vi er i. En strøm, som gør os til human doings, kan man sige, i stedet for human beings. Hvor vi er underlagt kulturen. Så der kan man sige, der er mennesket sådan påvirket, styret af sit solar plexus og påvirket af kulturen og den større sammenhæng. Tankeformerne, kulturen som tankeformer. Og tankeformerne, ja. Når skiftet så sker, hvor man skifter til at bruge hjertet, så bliver man en human being, i stedet for en human doing. Man bliver sådan en co-creator, en medskaber, og en kulturskaber, i stedet for at være underlagt kulturen. Og når det sker, så i samme grad, som vi er i stand til at holde den her
gør hjertet levende og vibrerende, hvis man er i stand til at holde den frekvens, så påvirker det den større helhed tilbage. Det er faktisk jeg ved ikke om det er den medvirkende, det har jeg måske en tilbøjelighed til at sige, men det er en af de medvirkende faktorer til, at det større væsen, som vi er en del af, kan transformere sig ind fra ud. Men for at en transformation kan ske, ikke, der er et godt eksempel, det her med en larve, der transformerer sig til en sommerfugl. Det er nødvendigt med en puppe for at transformere sig. Noget, der afskærmer, noget, der ligesom lukker af for lyset, kan man sige. Det er en nødvendig del af selve transformationen. Og det der tredje stråle kommer ind, som har med, hvor første stråle var liv, anden stråle bevidsthed, så er tredje stråle form. Og form, det kan man sige, et aspekt af det, i hvert fald i astrologiens aspekt, det er en form for puppe. De planeter, der formidler tredje stråle, det er Jorden og Saturn. Jorden, en ikke-hellig planet, på vej til at blive en hellig planet. Saturn, en hellig planet. Vi kender, eller nogen kender måske udtrykket, eller kender Saturn fra astrologien som en, der begrænser, og en, der pålægger en disciplin. Det er den begrænsning, der er nødvendig, før man kan træde ud i et større bevidsthedsrum. Det er ligesom den puppe, der er nødvendig, før man er klar til at svømme i en ny form for bevidsthed, kan man sige. Saturns ring. Apropos Saturns ring, ja. Jorden har en tredje stråle personlighed, og i og med Jorden er en ikke-hellig planet, så er vi meget påvirket af tredje stråle bare ved at bo her på Jorden. Vi er inkarneret på Jorden for at være med til at gøre den til en hellig planet, det vil sige skifte fokus til Jordens sjæl, anden stråle sjæl. Og det gør vi blandt andet ved det arbejde, som vi lærer om her på stedet, ikke med at være hjertet og levendegøre hjertet. Og så siger man også i esoterisk astrologibogen, at Jorden har en særlig bevågenhed fra Gud eller fra store kosmiske væsener, fordi at der er en masse cykluser, der er ved at nå til ende. Altså så, at der er en cyklus på Jorden, der er ved at nå til ende, men også i de større sammenhæng er der en cyklus, der er ved at nå til ende. Og der kan nu har jeg brugt overskriften fra puppe til sommerfugl som et billede på det. Det her store kosmiske væsen, den om hvem end det kan siges, det her skifte, den er ved at lave fra solar plexus til hjertet. Så længe den har solar plexus som styring der, så har den så er den i en form for puppe-tilstand. Indtil at skiftet sker, indtil den er klar til, det væsen er klar til at bruge sit hjerte. Et billede på det kan være vores skifte fra solar plexus til hjertet. Så de her pupper, Jorden er i en puppetilstand, vores solsystem er i en puppetilstand. Hele det univers, som vi kan forstå, er i en puppetilstand. Men det, jeg synes er super spændende, som man kan kalde sådan et kosmisk faseskift, der er ved at ske, det er, at når den puppe forsvinder, i den grad, altså, hvordan transformerer en organisme sig? Det transformerer sig indfra ud. Det er ikke sådan, der kommer en større guddom, og så, nu skal du vist lige transformere, så nu går vi ind og transformerer dig. Det sker indfra ud, det er sådan en alkymisk proces, som sker helt indfra cellerne selv. Og i det her tilfælde, der er det så vores celler og mennesker, som er dem, der er katalysatorer for transformationsprocessen i den større organisme.
Så i den grad, at vi er i stand til at holde fokus i hjertet, den her levende gjorte hjerte, det giver en vibration på jorden, som helliggør jorden. Som giver en vibration i solsystemet, som helliggør solsystemet. Som er medvirkende, det er ikke sikkert, det er den afgørende faktor, men who knows måske, altså, som er medvirkende til, at det her større væsen skifter sit fokus, udvikler sig. Og når det sker, ikke, altså, i forskellige traditioner bliver det, altså Paulus han beskriver det som, at skabelsen transformeres i et nu. Hele skabelsen vonder sig og bryder sig i smerte, tror jeg han skriver, indtil at den her transformation sker. Og det er sådan med et fingerknips. Jeg så et kemiforsøg, hvor man har sådan en saltopløsning, speciel saltopløsning, mættet saltopløsning. Og så kommer man en lille krystal i, og så på et splitsekund, der skifter den form fra flydende til fast form. For mig er det sådan et billede af, hvad der kunne ske, når vibrationen ændrer sig på jorden. Hele systemet kan ændre sig i et nu. Og så er vi en eller anden ny bevidsthed, ny værdenstilstand, som er lige så forskellig som fra puppen til sommerfuglen. Må jeg sige noget der? Ja. Det vil sige, at vi er faktisk med til at helliggøre solen? Det er mit bud på det, ja, det som jeg... Okay. Det er stort. Men, altså det er stort, men vi er jo mikrokosmos afspejler makrokosmos. Vi er jo... Gud er ikke mere bevidst, end vi er bevidste, som hele bevidst. Jeg tror ikke, den fungerer, den røde. Rune sagde i hvert fald det. Hallo, jo, der var den. Ja, det er bare lige en kommentar til det her med at transformere sig i et nu. Spørgsmålet er jo, hvis man ser det fra guddommens side af, om et nu, det kunne være tusindvis af år. Mm-hmm. Det er også en mulighed, ja. Her til nytår, der sad jeg hjemme og lyttede til den her lystjeneste nytårsdag, som jeg synes var så fantastisk. Og så lød det inde i mit hoved: If you heal yourself, you heal the world.